Velkommen til Dr. Stalins nyhedsteam. I dag skal vi snakke om monsterregn. Hej, mit navn er Dr. Stalin. Velkommen til min nyhedsteam. I dag skal vi snakke om monsterregn, og vi har fået en lille gæst, som vil snakke om monsterregn. Hej Rasmus. Det er Hej Dr. Stalin. Hej. Jeg forstår, at du spørger nogen på spørgsmål. Det er i hvert fald. Det er perfekt. Det er ikke nu. Det er senere. Så møder jeg. Velkommen tilbage. Det her er Dr. Stalins nyhedsteam. Jeg her besøger Rasmus. Før reklamerne snakkede vi om monsterregn og den 2. juli 2011, som var en slem omgang monsterregn i Danmark. Værsgo, Rasmus. Jeg har et spørgsmål om, det er den 2. juli, hvor du siger, at der var rigtig, rigtig meget regn på grund af monsterregn selvfølgelig. Hvor meget blev der sådan mål på det værste tidspunkt? Jamen, altså faktisk, så var der et tidspunkt, hvor der var hele 50 mm monsterregn eller regn på 30 minutter. Børn og voksne, kan I forestille jer det? Det er sgu slemt. Det er slemt. Ja, altså, hvis man sådan skal relatere det til virkeligheden, hvor meget svarer det til? Altså for eksempel, kan du se din skole her bagved? Hvis du forestiller dig hele det areal, som er skolen, så skal du forestille dig en firkant, der er 10 meter bred, 10 meter lang og 23 meter høj. Det skal du forestille dig, at så meget vand bliver lukket ud over din skole på 30 minutter. Forestil dig det. Det er ret meget. Det er ret slemt, det. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, hvad er monsterregn? Monsterregn, det er lidt ligesom normal regn, bortset fra at der er meget mere, og det kommer på meget kortere tid. Det har en tendens til at danne oversvømmelser og så. Man kan ikke rigtig forudse, hvornår monsterregn kommer, fordi det opstår så pludseligt. Man kan heller ikke rigtig værne mod det, netop fordi det opstår så pludseligt. Kan der forekomme monsterregn i Danmark for eksempel? Det kan det, og det har der. Den 2. juni 2011 forekom der monsterregn her i Danmark. Det oversvømmede hele Københavns gader. Det var et mareridt. Hvad er sådan problemet med, at der kommer så meget regn? Hvorfor er det et problem overhovedet? Jamen det kan oversvømme alle mulige forskellige. Forestil dig at du har en mark, og så der kommer, og hele din mark bliver oversvømmet. Alle dine planter dør. Fordi planter kan jo drukne, som vi alle sammen ved. Og så alle dine planter dør. Eller for eksempel inde i storbyen, hvor det kan løbe ned i kældrene og sådan noget, og oversvømme alt. Ødelægge alt. Det er meget grobult. Det vil ikke være så godt, nej. Nej, det vil det kraftknøle mig ikke. Tak for hjælpen, Dr. Stalin. Jeg er nu meget klogere. Det er godt. Ja, vi er så nu gået indenfor, fordi at, det regner så meget udenfor. Og så har jeg egentlig bare et spørgsmål. Hvorfor sker det her monsterregn? Hvad er det, der sker? Nu skal du høre. Tordenbygerne bliver dannet ved, at luftpartikler stiger utrolig hurtigt op meget højt. Og de bliver jo på vej ved varme fra udkondenseret vanddamp. I meget høje højder, som vil sige skytoppene, som er sådan 10-12 km højde cirka, er stort set alt vand udkondenseret. Vanddamp. Også i det her højder, hvor skyerne er så højt oppe, der er ispartiklerne. Det er dem, der giver skyen den her fibrøse form, som vi kender fra monsterregn. Og alt den her vanddamp, det meste af det faldt som nedbør. Tusind tak, jeg blev meget klogere, Dr. Stalin. Det gjorde jeg ikke.